Hej, jeg er Jonas fra Lightpartner, og i dag der vil jeg gerne lige vise en lille smule omkring Cosmo Lights LED-panel Infinity 100. Jeg står her ved, øh, ved deres Infinity 100, og den findes også i en Infinity 200 version, og dem jeg står med i dag er bicolor udgaven. Så vi har altså en variabel hvid farvetemperatur fra 2800 Kelvin til 6500 Kelvin. Med bicolor versionen, der har du CRI på minimum 94, alt efter farvetemperatur, og udover det, så findes den som sagt også i en RGBV. Infinity er utrolig nem at arbejde med. Bag på Infinity har vi DMX 5 både ind og videre link ud, og vi har PowerCon True One videre link. Udover det, så har vi mulighed for at sætte et V-mount batteri på ude på location. Og det er samtidig utrolig nemt at bruge Infinity lamperne med deres local control, hvor du både har en dæmper control, og du har samtidig en CCT indstillinger ved Local Control og brug via DMX i forhold til Mode, så er det nemt at se i menuen i LCD-displayet på lampen de forskellige informationer, du har brug for, og de forskellige indstillinger, der skal være nemlig at lave ude på job. Med 16-bit dimming, så dæmper lampen helt jævnt fra 0 til 100, og udover det, så har den indbygget RDM, og den er desuden fuldstændig lydløs, i og med, at den ikke har nogen indbygget blæser. Infinity-lammerne er bygget i et simpelt og robust design, produceret i Italien, og kommer med en 28 mm spigot monteret. Udover det har du påmonteret på lampen PSU, så du ikke har brug for noget ekstern. Noget af det, der gør det nem at arbejde med os, er, at du kun har et håndtag til at justere din vinkel i en side, så du kan justere lampen op og ned hurtigt. Og det er meget, meget nemt med to fingerskruer at skifte til tilbehøret, der er til lampen. Du kan have lampen i sig selv som et panel, som vi ser det her. Udover det, så kan du sætte en honeykombi, eller du kan sætte en barndør på, hvis det er det, du har brug for. Hvis du har lyst til at se en demonstration af lammerne, så er du meget velkommen til at kontakte os, og så kommer vi meget gerne ud, eller er du er velkommen til at komme forbi i vores showroom.